Når du bliver ved med at fortælle den samme historie om dig selv gang på gang, så det er det, der er din virkelighed. Det er det, der er din identitet. Så hvis der er et eller andet ved dig selv, du er rigtig træt af, at du gør, at du for eksempel er dårlig til at komme op om morgenen, eller at du bruger alt for mange penge, så ligesom den historie, du fortæller om dig selv. Nå, jeg er også bare sådan en, der bruger alt for mange penge på udsalg på nettet, eller jeg er også bare sådan en, der altid sover over mig. Så det er klart, det er det, der er virkelighed. Hvis nu du godt kunne tænke dig at ændre nogle ting ved dig selv, hvis nu vi lige tager de 2 eksempler, jeg lige har haft talt om, så er det, at du skal i gang med at fortælle en ny historie om dig selv. Det kan godt være, at det ikke passer endnu, men jo mere du får sagt det, des mere tror dit system også på, at det er det, der er virkelighed. Og så er det det, der bliver virkelighed. Så i stedet for at sige, jeg er også sådan en, der er utrolig dårlig til at komme op om morgenen, så kunne du for eksempel sige, jeg er altid rigtig frisk om morgenen. Og så kan det godt være, at ugen efter, når dit vækkeur ringer 5:30 hver morgen, at du ikke er særlig frisk. Men det er vigtigt, at du bliver ved med at fortælle dig selv, hey, jeg er bare sådan en mega frisk morgenperson. Fordi så hjernevasker du simpelthen dig selv til at tro på, at det her er din virkelighed. Det samme, hvis du bruger for mange penge på at købe alle mulige spændende ting på nettet, når du sidder og keder dig søndag aften. Så lige inden du trykker køb på en af de der annoncer, du plejer at springe i på, så er det, du fortæller dig selv, hey, jeg er faktisk sådan en, der er rigtig god til lige at tænke mig om en ekstra gang, inden jeg bare shopper amok. Jeg tror lige, jeg venter til i morgen, og hvis den stadig er der, så kan det være, at jeg kan tage det op til overvejelse igen. Og det er ikke nok, at du lige fortæller dig selv det en gang, lige mens du er ved at trykke på den her købsknap. Det er vigtigt, at du også fortæller dig selv den historie om dig selv, hver eneste dag, hver eneste minut, hver eneste sekund, for at det til sidst bliver din nye identitet, at du er faktisk sådan en, der er rigtig god til lige at tænke dig om, inden du trykker køb. Leg med det, prøv det af, eksperimenter med det. Det var dagens happy hack fra mig til dig.